Så dreng, nu skal I i bad. Efter idræt, så er det vigtigt, at man lige får væsket alle bakterierne af, så man ikke... Ja, bare sig det, som det er det, fordi du gerne vil se os nøgne, Torben, eller hvad? Du er ordentlig ulækker. Ej, ja, det er selvfølgelig... Hvad snakker du om? Bare... Daft med dig, mand! Kom, shababs, lad os gå. Dreng, hvor skal I hen? Kom herud og bad, at I hører, hvad Torben sagde. Jeg har boet her, den sjov, lidt så neutral, bror. Abdi, det er fordi, at jeg har det der... Jeg har fodvorter, bror. Det smitter jo. Og jeg har ikke håndklæder med! Faktisk, det er fordi, jeg er allergisk over for H2. Det er H2, der er derude, ikke? Ali Hassan, hvad med jer? Det er fordi, at vi skal til fodbold senere med Ali. Så er det jo dumt, at lave dobbelt vandspil, jo. Ja, præcis. Global opvarmning, bror. Så solsystemet mangler H2. La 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 la. Sune, hvad skal du? Skal du i bad? Man skal da altid gå i bad. Så lad os se, hvad du har, bror. Abo! Sune, den er jo helt next level. Tak, Abdi. Men den kan blive endnu større end det her. Så lad os se, hvad du har, bror. Er du sikker på, at du dansker, G?